Godmorgen. Vi er lige vågnet. Så er klokken 12:15, og jeg er på vej til biologi. Jeg skulle først møde klokken 12. Jeg kommer lige et kvarter for sent. Så det og det bliver... Happy slapping. Lav lige. Jeg tror, du skal have lidt bedre fat. Det der, ej, det er ikke engang sjovt. Skal du have den lige spise? Hvorfor er alle mod mig? Peace and love. Som sådan en 80 vilde heste galopperer mit hjerte afsted hver gang jeg ser dig. Der er ikke nogen andre. Der er ikke noget andet. Der er ikke noget i det her univers. Der er ikke nogen andre, der er Christian. Kom her. Christian. Der er noget, jeg gerne vil have sagt. På en hospitalstue i Santa Monica mødes de to generationer af veteraner. No parades. Og så er Lina blevet klippet. Drej kameraet. Det gider jeg. Jo, det er mig. 3, 2, 1. Det er blevet kort. Det der sker, det er, at Lina hun har fået en sygdom. Hun har groet et eller andet på sin mave, og hun kan ikke gå selv længere. Vi skal over og kigge på hende nu. Lina, hvornår skete det her? Hvad for noget? Din sygdom på maven. Det er ikke i min mave. Der er vokset en statue ud af min lysk. Hej Sally! Det er det, jeg siger. Din sygdom fra maven. Lysken. Vi har lige mødt Sally. Så er vi på vej hjem. Nej, Agnete! Agnete kører hurtigere end mig. Hvad er det, der foregår? Hvad er det, der foregår? Hun er en racer. Du er så fucking nice, mand. Yo!